Hej alle sammen. Lige om lidt så ringer vi Emma her på billedet op. Emma tror, at vi skal snakke om den kommende landsholdssamling, som hun skal afsted til i morgen. Det skal vi ikke. Vi ringer hende simpelthen op, fordi at Emma er blevet kåret af lands- og ligatræner, som efteråret spiller i Gensidig Kvindeliga. Vi har lavet en lille smule fra hende, men vi håber, at hun kan bære over med os, når vi overrasker hende lige om et par minutter. Hej. Hej Emma. Fedt, du lige havde tid. Ja, selvfølgelig. Det var dejligt. Det var så dejligt. Altså vi havde jo håbet, at du til vores landsholdssnak her kunne sidde sammen med os. Ja. Men vi har fundet et lille alternativ. Det håber jeg, du lige. Ja. Okay. Og lige sådan, lad os lige starte med noget helt andet, der er blevet trukket lod i dag til Champions League. Hvad, I møder et slovensk hold. Hvad siger du til det? Jamen, umiddelbart tror jeg, at det er rimelig godt for os. Ja, jeg tror, de er gode nok faktisk. Vi fik at vide, at det var et rimelig ungt hold, ligesom vi selv er. Så jeg tror ikke, de er dårlige overhovedet, men jeg tror, det er et meget godt match. Det er spændende at se. Gør nok for. Ja. Ja. Jeg ved godt, at du tror, at vi skal snakke landsholdssnak. Det er ikke helt det, der er planen, og jeg håber, du kan tilgive os nu. Nej. Jeg ringer simpelthen for at fortælle dig, Emma, at vores lands- og ligatræner har kåret dig som efterårets spiller i Gensidig Kvindeliga. Nej. Hvad siger du til det? Wow, det havde jeg godt nok ikke lige regnet med. Nej, hold da. Nå. Havde du ikke set det komme? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Nå. Wow. Tak. Ja. Ej, hvad betyder det, at det er liga- og landstrænerne, der stemmer? Jamen, det betyder meget, fordi at det er jo, altså, det er dem, vi møder hver weekend, og det er dem, der ser mig hver weekend, og at de synes, jeg har gjort en god figur igennem sæsonen, det er jeg mega glad for og stolt over. Ja, det kan jeg godt forstå. Og nu ved jeg ikke, hvor meget du har fulgt med, men det er jo sådan, at hver gang vi kårer en månedsspiller, så får I sådan en lille skål her med titel og med indgravering af navn og klub. Og det gør du selvfølgelig også, og vi sender den med Alexander Påske i dag, så du får den til i morgen. Ja, okay. Og udover det, så har Gensidig Kvindeligas drømmelegat også valgt at bidrage lidt til det her med, at du er blevet efterårets spiller. Så det fanger jeg lige heromme. Kan du nå at læse, hvad der står? Ej, yes. Wow, ja, det kan jeg. Nå, det var godt. Hvad tænker du, de skal bruges til? Det ved jeg slet ikke. Det ved jeg ikke. Nej, jeg er lidt overvældet lige nu. Ja, det er det godt nok. Det er jeg godt nok glad for.